Hey dudes, jeg er Kom Keen, og det her er mine 5 tips til, hvordan du kan øge din online sikkerhed. For langt de fleste mennesker ville det være lidt en katastrofe, hvis en ondsindet person fik adgang til dine vigtige online profiler, som for eksempel din e-mail eller din Facebook. Et brud på din online sikkerhed kan betyde store økonomiske omkostninger, nedetid, og dine personlige informationer kan ende i de forkerte menneskers hænder, uden at du kan gøre noget ved det. Ved at følge mine 5 simple tips, vil du kunne øge din online sikkerhed markant, og dermed mindske risikoen for at blive let offer for online kriminalitet, som for eksempel bedrageri, tyveri eller ID-tyveri. Det her er første afsnit i en serie, hvor jeg taler om IT-sikkerhed, både online og offline. Så husk at subscribe, hvis du gerne vil se mere. Tip nummer 1. Tofaktor godkendelse. Tofaktor godkendelse er alfa omega, når det kommer til online sikkerhed, og langt de fleste store tjenester understøtter det, herunder Steam, Facebook, Gmail, Twitter, Hotmail og Dropbox. Kort fortalt betyder tofaktor godkendelse, at verificeringen består af både noget du ved, dit password, og noget du har, ofte din mobiltelefon, som der sendes en engangskode til. Det er lidt det samme som når du skal betale med dit Visa-kort. Her består sikkerheden i noget du har, kortet, og noget du ved, PIN-koden. NemID fungerer på samme måde, og det er en simpel løsning på et stort problem. Som det allerførste, så bør du aktivere tofaktor godkendelse på alle de tjenester, der tillader det. Første gang du logger ind fra en ukendt enhed, så bliver der sendt en kode til din mobiltelefon, som bliver brugt til at verificere, at det er dig, der prøver at logge ind. Næste gang du logger ind fra samme enhed, skal du bare logge ind med dit password, ligesom du plejer. Det er nemt, og det øger din online sikkerhed betragteligt. Gør det. Seriøst, gør det lige nu. Tip nummer 2. Stærke passwords. Det her burde være en no-brainer, og det er det sikkert også for de fleste, men der er stadig rigtig mange mennesker, der ikke forstår vigtigheden af et godt password. Comkeen 123, eller Comkeens password, eller Let Me In, er ikke gode passwords, og det vil gøre din konti sårbar. Et godt password består af både tal, store og små bogstaver samt symboler, og så er det mindst 12 karakterer langt. Det bør aldrig være rigtige ord, navne, sætninger eller for eksempel din fødselsdag, men altid helt vilkårlige tegn. Det her, det er vigtigt. Det er dog lige så vigtigt, at dine passwords til dine kritiske tjenester, som for eksempel Facebook, Steam eller din e-mail, ikke bliver brugt andre steder. Passwords til dine kritiske tjenester skal altid være unikke, og det er helt ekstremt vigtigt, hvis du gerne vil holde uvedkommende udenfor. Hvis dit password ikke er stærkt nok, eller hvis du bruger det samme password flere steder, så er du sårbar. Gør noget ved det nu, før det er for sent. Tip nummer 3. LastPass. Siger du ja, når din browser spørger, om den skal gemme dit password? Det er måske ikke en særlig god idé, da passwords gemt i browseren ofte er rigtig dårligt beskyttet. Faktisk kan du risikere, at de alle sammen bliver læst af en hacker, blot ved at du besøger en ondsindet side, så stop med at lade browseren gemme dine passwords. I stedet for, så vil jeg anbefale, at du bruger et plugin som LastPass. LastPass er en kodeordshusker, der lærer dine passwords krypteret på deres server, og du kan også bruge LastPass til at generere stærke passwords til din konti, og på den måde kan du altid lave et godt password, som du ikke behøver at gå og huske på. LastPass udfylder automatisk dine login-oplysninger næste gang du besøger siden. Den eneste måde du kan beskytte dine passwords bedre på, er ved at skrive dem ned på et stykke papir eller huske dem i hovedet. Jeg vil dog anbefale, at passwords til dine kritiske tjenester er nogen, som du enten kan i hovedet, eller har skrevet ned på et stykke papir. For husk, at intet der er online er 100% sikkert. Heller ikke passwords gemt hos LastPass. Tip nummer 4. Midlertidige e-mailadresser. Har Google nogensinde ledt dig til et eller andet skummelt hjørne af internettet, hvor du skulle oprette en konto for at læse mere? Eller har du indimellem haft brug for at oprette en konto, som du bare ved, at du aldrig kommer til at bruge igen? Svaret er simpelt. Midlertidige e-mailadresser. Der findes flere forskellige tjenester, der gør det samme. Jeg bruger selv Guerilla Mail, som er ekstremt simpelt og bare virker. Din e-mailadresse, den bør behandles som en fortrolig oplysning. Du bruger den jo trods alt til at logge ind med mange steder, så der er absolut ingen grund til, at den ender i alt for mange databaser rundt omkring på internettet. Det er i øvrigt også en god måde at undgå spam på. Sidste tip. Klik ikke på shit på Facebook. Okay, det er måske en lille smule generaliserende, men hvis du har den indstilling af alt, hvad du kan klikke på Facebook, det er malware, så er du kommet godt fra start. Nej, du kan ikke vinde en Audi ved at udfylde et spørgeskema, og selvom du måske synes, at det er sjovt at finde ud af, hvad dit navn ville være, hvis du var en enhjørning, eller hvilken teletoppe du ligner mest, så er det ikke risikoen værd.
Der er så meget det shit, der prøver at stjæle dine passwords eller i bedste fald dine personlige oplysninger, så de kan sende dig spam, som i øvrigt også nemt kan indeholde malware. Så stop for helvede med at klikke på shit på Facebook. Det gælder selvfølgelig ikke kun ting på Facebook. Hvis en hjemmeside beder dig om at logge ind med dit password til din Gmail, eller tage et billede af dit nøglekort til NemID, så bør du altså lige synge spyttet og tænke dig om. En ting er at blive hacket, men det er simpelthen for dumt og pinligt selv at give dit password til fremmed. Jeg siger det lige igen. Klik ikke på shit på Facebook. Hvis du selv har nogle gode tips, som du gerne vil dele med mig, eller med andre, som ser den her video, så husk at smide en kommentar nedenunder. Som altid, tak fordi du så med, og jeg håber meget, at vi ses i næste afsnit.